Ja, altså, jo, altså sådan 10 sekunder, ikke? Jeg tænker bare at holde en pause før, så man kører, så lige før man kører igennem alle de her sovmaskiner, så vil det passe bedre. Ej, vi er i træning nu. Ej, hvis jeg føler for det, så skal vi nok stoppe. Du er bare max klar. Det er jeg skulle svette lidt foran, så. Det der sving, eller det der hop, jeg synes, der var lidt ulp, ikke? Det tog jeg lige lidt igen, ikke? Bare mere klar, så da jeg skulle bremse, så var jeg helt ned med røven igen. Jeg synes, der var rimelig meget, der var rimelig god fart på her, hva'? Hold kæft! Jeg røven på mig, mand. Ja! Man kører sig meget bedre, når man ikke er træt, når man er sådan frisk og composed. Ja. Men så er det også okay med hvilepause. Det var fandme fint det her. Altså? Det var fedt. Nu synes jeg, det er fedt. Rigtig fedt. Lidt farligt stadig, ikke? Plus moms. Hejs. Skal jeg køre forrest? Nej. Vil du gerne? Nej, du må godt køre forrest. Jeg siger bare nej. Jeg tænker mere, at du indhenter mig. På 2 sekunder. Det er ham, der han indhenter. You wanna go? No. Okay. I mean, yes, but... Det går ikke.
Okay, jeg træner i stive. Max Wetterbande. Mest det i harmen, eller fingrene. Ja, tak. Du måske er så oppe lige med køling i skoven. Og så fortsæt den der. Ah, det er okay. Lidt bløde ben der. Ej, den er lidt hård. Der bliver godt nok shredded på de bremser der. Hold da kæft. Fedt, den er også stejl. Ja, den er meget fed.
okay? Tack.